Jeg trækker i håndtaget og springer dig i luften nu. Nej, du må ikke springe mig i luften. Stop, Emil. Det må du ikke. Jamen, så skal du lytte efter, hvad jeg har at sige nu. Fordi hvis alle jer, der ser med, går ind på hjemmesiden triergaming.dk, som der står her på skærmen, så kan I se en masse seje triergaming-ting, som man kan købe. Der er de fedeste ting inde på hjemmesiden, så skynd jer at trykke på det øverste link, som er nede i beskrivelsen. Jeg skulle mødes med Mikkel herover ved bilerne et sted, men jeg ved simpelthen ikke, hvor han er. Lille Peter Edderkop kravlede op. Er det godt nok sanglærer Sara? Eller hvad? Det er for den skrækkelige lyd, der kommer derindefra. Og så kom regnen. Og Mikkel, hvad laver du? Ikke noget, Emil. Sanglærer Sara? Mikkel, går du til sang? Synger du? Ja, jeg prøver lige lidt sådan, Nå, ja. må jeg høre? Nej, Emil, nej. Der er en grund til, at jeg har bestilt ene undervisning, og det er for, at der ikke er nogen, der skal høre mig synge ud over Sara. 2 sekunder, jeg skal virkelig på toilet. Hold da op. Den creeper kunne godt nok ikke lide min prut, var? Nej, det kunne godt nok ikke, men det kunne jeg heller ikke, Emil. Nej, men jeg kom sådan set med kage. Men Mikkel? Ja? Hvor lang tid siden er det, du sidst har været i Tivoli, eller prøvet sådan en rutsjebane? Det er rigtig lang tid siden, Emil. Det er simpelthen fordi, at det hele det bare er noget dårligt noget, Emil. Jeg synes, der mangler noget. Der mangler? Ja, synes du det? Ja. Jamen hop du da i kreativ, Mikkel, og kom ud herfra. Okay, hvad? Hvorfor det? Fordi hvis vi lige smutter herover, så har jeg simpelthen gjort klar til $1 versus $1,000,000 rollercoaster i Minecraft. Og ja, vi skal simpelthen vælge en side, og så ser vi så, hvem af os to, der kan bygge den sygeste og vildeste rollercoaster i hele verden. Hvad så, Mikkel, hvad laver du? Jeg kigger bare lige, der er B-men ud over det hele. B-man, de har lort over det hele. Så tror jeg, hvis vi ved, hvilken side det her er, hva'? Hvad? Er det her min side? Ja. Det er det da, fordi hvis der er bagmænd over det hele, så er det til dig. Nå, smut du derovre på den anden side. Vi begynder nu, Mikkel. Jamen, jeg kom lige i tanke om noget, fordi det er jo $1 versus $1,000,000. Skal vi så gøre det sådan, at den ene af os har til opgave at bygge en $1 rollercoaster, og den anden skal bygge $1,000,000? Okay, du bygger $1,000,000. Okay, det kan vi godt sige. Okay, sådan. Og så skal I jo huske jer, der ser med, at I skal jo se til sidst, fordi Mikkels byggeri, det ser vi til sidst, og jeg glæder mig rigtig meget til at se, når han bygger $1,000,000 rollercoaster. Hvor vild den så lige er. Altså Mikkel, nu er mine forventninger jo rimelig høje. Det kan de også roligt være, Emil, fordi det her, det bliver rigtig crazy, kan jeg godt sige dig. Nå, okay. Ja, vildt nok. Hvad siger man om en $1 rollercoaster? Den er jo heller ikke særlig sikker, vel? Nej. Nej, så du skal jo, altså, vi skal jo prøve hinandens rollercoasters, og jeg tænker jo lidt, Mikkel, at når nu jeg skal bygge en rollercoaster, der ikke er særlig sikker, så kommer du jo højst sandsynligt til at dø. Nej, det gider jeg ikke. Jo. Ej, Emil, jeg har ikke tid til at dø. Nå, fordi ikke i dag, eller hvad? Jeg skal spille badminton i morgen, så det gider jeg ikke. Nå, okay. Hvad så med i overmorgen? Nej, jo, i overmorgen passer bedre, faktisk. Okay, så der kan du godt dø? Ja, det kan jeg godt. Okay, jamen så planlægger jeg det der. Super, men, det er perfekt. Ja, men Mikkel, jeg glæder mig rigtig meget til at se din rollercoaster. Det er jo, altså, det er jo $1 versus $1,000,000 rollercoaster video, det her i Minecraft. Så jeg glæder mig faktisk lidt til at se, hvad det endelig er, du finder på, Mikkel. Det kan jeg forstå, og jeg er allerede rigtig godt i gang, og jeg kan godt sige dig, at det bliver mere end $1,000,000, Emil. Det tror jeg ikke på. Sådan der, så fik jeg lidt tændt det der, og vi skal også lige have tændt det der. På det at se her, så falder man simpelthen hele vejen hernede. Er det ikke sindssygt? Mikkel, hvor langt er du? Jeg er snart færdig, vil jeg sige. Nå, okay. Ja. Altså, det bliver sindssygt, det her, Emil. Det kan jeg lige så godt sige dig. Gør det det? Ja, det bliver ret crazy, det her. Nej. Jeg er faktisk lidt bange for det. Det kan jeg forstå. Hey Mikkel, du skal i hvert fald ikke regne med, at du overlever den her rutsjebane. Prøv lige at se her. Skal jeg ikke, altså er den farlig eller hvad? Ja, den er rimelig farlig, men Mikkel, sådan er det jo, når man sætter sig op i en $1 rollercoaster kun. Altså prøv lige at se her det samme. Prøv lige at se her. Se, nu leger vi lige, vi er Mikkel, ikke også? Og så kan jeg love jer for, at han kommer til at skrige. Det er ikke særlig sjovt, det der. Og så udenom. Hvad, Mikkel? Det er ikke særlig sjovt.
Jo, det er mega sjovt. Er du sindssygt, det griner det her? Jeg tror, jeg er færdig. Prøv at se her alle sammen. Se, så slutter den med, at Mikkel han rigtig tror, han kommer op i noget lækkert og friheden herop. Men hvad sker der så? Han falder ned i døden. Hvad siger du, Emil? Ikke noget, Mikkel. Men prøv lige at se her alle sammen, og så vil lige udenom, og så prøv lige at se her, wow, hvor er det sygt det her. Ej, vi skal måske lige gøre noget her, bare for at skræmme ham lidt undervejs. Tænker jeg lidt sådan lige, lidt dødningerhoveder her opad, sådan her, sådan der. Hvad er Mikkel? Ja? Er du færdig? Altså, jeg er helt færdig. Sådan. Hvad med dig? Se her det samme nu. Jeg er også helt færdig lige nu. Nice. Tænker jeg næsten sådan der. Jo. Nice. Jo. Jamen, hvad starter vi med at kigge på? Du starter med at se min. Bagefter så skal jeg prøve din rollercoaster, Mikkel. Jeg glæder mig så meget til at se din 1 million dollar rollercoaster. Okay, Mikkel. Jeg står lige herom. Er du klar? 3, ja, jeg er klar. 2, 1, nu! Da-da! Over 2 sekunder. Jeg mangler lige hurtigt at gøre sådan her. $1 roller coaster. Sådan her. Ja, okay. Yes, jamen okay. Du stiger bare op i stigen her. Og så er der også lige nogle vogne der, du kan tage. Og husk, du skal være i survival mode. Nå ja, ja. Ja. Sådan der. Perfekt. Så går jeg lige i spectator mode. Og så er jeg simpelthen klar til at se nede under jorden også, hvordan du klarer det. Okay, jamen, vent, nede under jorden, hvad mener du, Emil? Jamen, du begynder bare. Hvad mener du? Nej, jeg fortryder, nej. Åh nej. Emil, hvad er det her? Hvad er det her? Holy moly. Hold op, mand. Hvad skete der? Jeg ved ikke, jeg sætter bare lige igen, sådan der. Åh nej. Emil, hvad er det her? Farvel. Emil, nej. hvor var det grineren, det der. Det er den dårligste rollercoaster, jeg nogensinde har været i, det der. Da, men nu er det min tur, Mikkel, til at se din 1 million dollar rollercoaster. Okay, og jeg er klar. Er du klar? Ja, jeg er klar lige om 2 sekunder. Okay. Og jeg glæder mig så meget til at se hans rollercoaster. Og så husk endelig, når I også har set hans rollercoaster lige om lidt, så skriv i kommentarfeltet, hvem er Mikkel og mig, der har bygget bedst. I kan bare alle sammen skrive Emil. Nej, det skal I ikke, Okay, er du klar, Emil? Ja. 3, 2, 1. Ta-ta. Wow. Ej, nej. Okay, det er sindssygt. Wow, hvad sker der lige der? Og nede i jorden og der. Wow, hvad er det der, Emil? Ja, what? Så Emil, den måde, det foregår på, det er, at du skal herover. Sådan der. Så skal du sætte dig i den. Og så skal du bare køre afsted. Hov, jeg skal også lige i survival mode, eller hvad? Ja. Ja, det skal du faktisk. Sådan der. Ja. Nooo! Ej, det ligner mine øjne, det der. Jeg falder! Wow! Du læste jo ikke lige, hvad der stod på skiltet der, jo. Hvad stod der? At det var 108% drop. Nå, wow! Wow, hvad er det her for noget? Men hvad stod der? Bang! Hvad den var det der for noget, Mikkel? Du sprang hele kahytten i luften! Ja, den afsluttede med et brav. Men det vil prøve at se, der er diamanter, der er emeralds, der er guld og alt muligt. Den er i hvert fald over 1 million dollars værd. Det kan vi godt blive enige om. Ja, men jeg synes, det var lidt kort. Ved I hvad, alle sammen? I bestemmer, hvem der var bedst i kommentarfeltet. Husk nu, at hvis jeg ikke skal springe Brian i luften, så skal I skynde jer ind på det øverste link, som er nede i beskrivelsen. Så kommer I nemlig ind på triergaming.dk, hvor I kan købe de sejeste triergaming ting. Hej hej! Ja.